Ja, så er det i dag den 6. august 2019. De laver sådan en lille opstilling her af forskellige sangbøger, hvor mine melodier er med i, til tekster af for eksempel Jens Rosendahl her. Der laver en lille sanghæfte med 15 melodier til hans flotte tekster, for eksempel Glæden over landet, som er med her i Nationalsangbogen, årets bedste sange. Og der er også, Jens Rosendahl har også skrevet en børnesang, som er i årets danske børnesange 2008. Og Poul Jansen Hirtshals, der er også godt 15 sange, vi har nu på her, der ligger her. Vi skal synge en af de sidste, seneste, Poul Jansen Hirtshals. Og så har vi Leif Toft Hansen for Ribe. Han har også lavet mange, det 5-6 sange, tror jeg, vi laver sammen. Og han laver en hyldest til Vendsyssel. Og det har Jens Rosendahl ført også lavet Vendsyssel-sangen. Og så har vi en demo-CD med titlen Glæden over landet. Og så har vi andre sange her. Vi kommer her og skriver til for eksempel for Holger Drachmann, snart er det lyse netters tid forbi. Dejlige Danmark for Holger Rasmussen 1911. Der er stunder for Ole Rolf Lassen, Rudkøbing. Og undret en lille svingmelodi til Inge-Lise Poulsens tekst. Så har vi en for Spil Dansk konkurrencen igen. Det land, der rummer alle jordens farver, fra Hans Krag Jacobsen. Og igen en sang her for lokal tekstforfatter Inge-Lise Poulsen, Drømmen om moder jord. Og de kan alle sammen printes ud her på hjemmesiden her på lersmusik.dk, og de fleste sange kan også høres en indspilling på. Og musikken skal selvfølgelig være levende musik til festen. Det er blevet det bedste, hvor vi kan spille for og synge for til de fine festsanger der. Tak.